Politikerne i Svendborgs byråd skal slutte året af med at finde besparelser for godt 32 millioner kroner. Og nu har Teknik- og Erhvervsudvalget udpeget deres andel af besparelserne, som udgør knap 3 millioner. Ifølge Fyns Amtsavis har udvalget fundet pengene ved blandt andet at nedsætte hastigheden på færgen Høje Stene, så overfartstiden med undtagelse af pendlerafgangene forlænges med 10 minutter, og der dermed spares brændstof. Derudover er ordningen med øhop sparet væk, og samtidig findes der penge ved at hæve parkeringstaksten på de dyreste pladser i Svendborg Centrum fra 15 til 18 kroner i timen. Den største besparelse hentes dog på udbud af buskørsel, hvor der spares 1 million kroner. Til gengæld har udvalget droppet et udskilt forslag om at sænke temperaturen i kommunale bygninger med 1 grad, ligesom politikerne heller ikke vil skære ned på den ekstra rengøring, der er iværksat i forbindelse med covid-19. Beboerne på godt 350 adresser i det sydfynske kan se frem til hurtigere internet. De er nemlig alle blandt de cirka 3500 adresser landet over, der får del i tilskuddet fra dette års bredbåndspulje, der er på knap 108 millioner kroner. Pengene kommer blandt andet til at gøre gavn på Langeland, der sidste år fik tilskud til over 200 adresser. I år er tallet noget mindre, nemlig 35 adresser henholdsvis i Klausebølge og Omegn og i Strandby. I Svendborg Kommune bliver lidt over 200 adresser til set, blandt andet i Dongs på Omegn, fra Lenskov Strand til Ollerup og ved Hesselager og Kirkeby. I Forborg Midtfyn Kommune har godt 100 adresser fået tilskud, og dermed er der blandt andet bredbånd på vej til Kohavevej, Sødingevej og Lammehavevej i Ringe og til Lyø. Fyns politi vil nu indføre en såkaldt nattelivszone i Odense og i Svendborg, hvor personer der er dømt for visse former for kriminalitet, kan få forbud mod at færdes i nattetimerne. Formålet med oprettelsen af nattelivszonerne er at øge trygheden og forebygge kriminalitet i nattelivet ved at udelukke enkeltpersoner, personer der i forvejen er kendt af politiet for at begå vold eller anden form for alvorlig kriminalitet i nattelivet. I Svendborg er det Frederiksgade, der er blevet udpeget som nattelivszone, og det gælder forløb i to år frem til slutningen af december 2023. Her kan personer altså idømme sit forbud mod at færdes i hele området, samt opholde sig i eller gå ind på barer, natklubber og tilsvarende steder i tidsrummet fra midnat til klokken 5 om morgenen. Politidirektør i Fyns Politi Arne Gram understreger, at oprettelsen af nattelivszonerne er målrettet dømte kriminelle. Alle andre borgere kan færdes og opholde sig i områderne præcis som de plejer. Manglen på jordmøder har ramt fødegangen på Svendborg sygehus for alvor. Det er et mareridt, siger tillidsrepræsentant Birgitte Valør til Fyns Amtavis. Hun lover dog, at fødende kvinder ikke kommer til at mærke det voldsomme arbejdspres, som er forårsaget af sygemeldinger, opsigelser og umulige vagtplaner. Problemerne opstod allerede i foråret, da mere end 1.000 jordmødre skrev under på, at de ikke ville tage arbejde i det offentlige, før der sker et lønlyft til jordmødre. Over sommeren manglede både nyuddannede jordmøder, og samtidig sagde nogle af de mere erfarne op. Derudover steg antallet af stresssygemeldinger, og samtidig har man oplevet et stigende fødselstal. 2021 er på den måde blevet til det værst tænkelige år nogensinde, mener tillidsrepræsentanten, der selv har været i jobbet i 36 år, og med egne ord aldrig før har oplevet den mangel på jordmøder, der ses lige nu. Arriva har i gang sat en ny køreplan på Svendborgbanen. Dermed håber Arriva at kunne lægge de værste trængsler bag sig efter det første år som operatør på Svendborgbanen, hvor selskabet i flere perioder har kæmpet med forsinkelser og aflysninger, og også har måttet betale bod til staten på grund af for lav operatørpunktlighed. I den nye køreplan vil morgen- og eftermiddagsafgangene forblive som i dag, mens der er to markante ændringer uden for myldretiden, der gerne skulle give en mere robust drift og mere tilfredse passagerer. Ændringen består i, at de tre tog, som i dag kører mellem Odense og Svendborg fra kl. 9 til 14, reduceres til to tog i timen. På den måde kan eventuelle forsinkelser i morgentrafikken bedre indhentes, inden myldretiden igen rammer om eftermiddagen. Derudover indsættes en ekstra afgang efter kl. 19 mellem Ringe og Svendborg for generelt at gøre togtrafikken mere attraktiv, oplyser Arriva. Den nye køreplan er trådt i kraft. Den tidligere borgmester i Langeland Kommune, Knud Geter er blevet slået til ridder af Dannebrog af første grad og samtidig udnævnt til æresborger på Langeland, det fortæller Fyns Amtsavis. Begge de to hædersbevisninger blev tildelt den i dag 75-årige Knud Geter på det sidste møde for den nuværende kommunalbestyrelse i Langeland Kommune. Igennem 43 år har Knud G. der været aktiv i lokalpolitik, ligesom han i 27 år var forstander for Sydlangelands Maritime Efterskole, som han også var initiativtager til. Og ifølge hovedpersonen selv kom udnævnelsen som den blot anden æresborger på Langeland som en stor overraskelse. Den første, der blev udnævnt som æresborger på Langeland, var den afdøde skovrider Henrik Stavn. Efter et år med salgskontor og en mindre butik og trælast i Svendborg, har Davidsen Tømmerhandel nu sat gang i byggeriet af en ny stor tømmerhandel på Grønne Mosevej 26 i Svendborg. Første spadestik blev taget forleden, og til sommer vil det ca. 4.000 kvadratmeter store byggeri stå klar til at tage imod lokale håndværkere og ambitiøse selvbyggere, som kæden primært sigter mod netop det sydfynske marked med mange små og mellemstore håndværksvirksomheder passer godt til Davidsens profil med stor faglighed, lokalt tilpasset sortiment og medarbejdere der bor i byen og kender forholdene hos de lokale håndværkere godt. Det forklarer Trallast direktør hos Davidsen tømmerhandel i Svendborg Tom Kallesen, der tilføjer at virksomheden i den kommende tid vil ansætte flere medarbejdere til den kommende nye Svendborg afdeling. Henover efteråret og vinteren har Aeroexpressen mellem Marstal og Rudkøbing måtte aflyse adskillige gange på grund af kraftigt blæsevejr, der giver svære anløbsforhold i de to færgelejer. Men nu skal der gøres noget ved problemerne, så færgedriften i fremtiden ikke er så sårbar, når det blæser, det fortæller direktør for Aeroexpressen Bøje Kroman til Fyns Amtsavis. I Marstal vil rædderiet gøre brug af en i forvejen velkendt løsning, hvor en trosse kastes i land, så kraftig vind ikke kan drive færgen ud af kurs, inden den bakker ind i færgelejet. I Rudkøbing skal der i starten af det nye år etableres et fenderværk, der kan tage noget af stødet, når blæsevejr presser færgen ind mod kajen. Og dermed skulle en del aflysninger altså kunne undgås vi bør kunne sejle under de her vejrforhold og det forventer vi også at kunne komme til fremover med de nye tiltag siger boykromand. I næsten et halvt år har kiosken på Svendborg sygehus været lukket, men nu genåbner kiosken snart. Sygehuset har siden slutningen af juni været uden kiosk, da sygehuset og den seneste forpagter af kiosken ikke kunne blive enige om en ny forpagtningsaftale. Og i september måned annoncerede sygehuset så efter en ny forpagter, mens patienter og pårørende måtte nøjes med at forsyne sig med snacks og småfornødenheder via opstillede automater rundt om på sygehuset. Men efter nytår slår kiosken af der dørene op, da sygehuset nu har indgået en forpakningsaftale med Claus Viben Rasmussen og Lone Fode Rasmussen. Paret driver også gårdbutikken Spundlund Gård ved Skorp og er klar til at åbne sygehuskiosken den første uge af januar, forløbig med faste åbningstider fra mandag til og med lørdag.